Nu skal jeg spille Pixicate. Nu skal jeg hente. Nu skal jeg... Her er det mange. Jeg skal spille. Jeg skal prøve at spille min egen pæner. Nu vil jeg gerne spille Pixicate. Det står Pixicate. Gæt. Jeg tror, jeg så egentlig den. Det er tøjt. Og nu tror jeg... nej! Det er fejl. Nej! Nej, hætterne! De rammer. Jeg kan fik den. Nej! Okay. Nej, det virker ikke. Okay. Nu går jeg ud i det. Nu skal jeg... Nej, den er meget sjært. Og nu skal jeg... What the... Nu skal jeg angribe. Nej! Den angriber mig! Nej! Og der kommer en diamant til mig. Og nu skal jeg se. Mange hjerter! 10 hjerter! Nej. Bare lige om 2 minutter kommer jeg lige og vasker dit hår. Nej. Nej! Jeg skal prøve igen. Nu skal jeg ind i den her. Den er meget sjært. Den ser meget sjært ud. Jeg brænder jo så. Åh nej! Det var så tæt på. Nu skal jeg skynde mig. Hop. Nej! Kom nu. Sådan. Sådan, nu skal jeg prøve. Jeg må lige prøve den. Wow. Det er så det på. Ja! Men jeg ses. Hej.